Hej Andreas, hvad sidder du og laver? Jeg sidder ved at animere baggrunden lige nu, så man får fornemmelsen af, at du falder. Ja. Er det svært, eller hvordan er det blevet? Nej, det er bare at rykke rundt på et par billeder. Ja, det kører lidt ud af. Ja. Ja, hvad frygtede du mest op til weekenden her? Det var nok mest animationen og skulle animere på X- og Y-koordinater på den måde. Fordi det kræver en del matematik også at gøre det på den vej rundt. Ja. Vel. Hvis du nu lige skulle give et rigtig godt råd til en, som gerne vil lære at programmere, som ikke ved så meget om det, hvad skulle det så være? Bare gå i gang. Bare gå i gang med Bare det. gå i gang. Hop ud Prøv i. dig frem. Ja. Det er den bedste måde at lære det på. Ja. Start med nogle små simple tutorials, og så ellers arbejde deroppe af. Perfekt. Learning by doing. Det er den bedste måde at lære det på? Ja. Det er fandme jo. Hvordan med energiniveauet? Er du oppe og ringe, fint. eller hvad? Der er ikke nogen problemer endnu. Hvor længe har vi været i gang nu? 13 timer. 13 timer. 13 timer, og der er ikke nogen problemer endnu. Jamen, det er Jeg kan fantastisk. godt mærke, at jeg har været vågen, men Men det er ikke sådan, at du er ved at gå ned? mit hoved, det har det fint. Det er dejligt. Så vil jeg da ikke forstyrre mere, så knokle videre. Det går i orden.